Det er en del oplæg tit, at nu skal vi huske, det blæser i dag. I Hirtshals Boldklub bruger man aldrig vinden som undskyldning. Ifølge DMI er den nordvestjyske by nemlig det allermest blæsende sted i hele Danmark. Derfor er de lokale spillere vant til masser af riv og rusk, når de hopper i fodboldstøvlerne. Tilmed ligger den lokale fodboldklubs træningsanlæg så tæt på vandet, at de har udsigt ud over det brusende Vesterhav. På en skala fra 1 til 10, hvor meget... hvor slemt er det så i dag? Ej, det er næsten normalt i Hirtshals blæsesæson, så det må være en etter. En etter? Ja, tæt på i hvert fald. Okay. Vi har besøgt klubben på en halvblæsende træningsaften i oktober for at finde ud af, hvordan det er at spille fodbold på den hjemmebane i Danmark, hvor det blæser allermest. Hvor meget synes I, det blæser? Det er meget normalt det her. Der var en træning sidste år, hvor det var det helt umuligt. I dag er faktisk okay, i forhold til hvad det plejer at kunne være. Altså i dag, da vi kun skulle samle kejlerne sammen en gang, inden vi gik i gang, så det er ikke så galt, som det plejer at være. Hvor mange gange i din trænerkarriere har du rejst dem op, tror du, Peter? Mange gange. En ting er, at de lokale fodboldspillere er vant til vinden. Men hvad siger modstanderne til at spille fodbold i Hirtshals? De siger, at det bliver så altid i Hirtshals. Og det bliver så altid meget, synes de. Så det er en del af gamet heroppe. Ja, altså for dem, hvad der virker som en storm for dem, det er nogle gange hverdag for os. Ja. Altså. Denne træningsaften afslører den medbragte vindmåler, at blæsten momentvis er oppe i stormende kugling. Men de tætliggende isobarer er ikke noget, som fylder meget hos de hårdføre lokale. Kejlerne de vælter nu her, og boldene de triller lidt rundt, og kameraet er også ved at vælte. Gør I noget særligt for, altså når I spiller inde på banen, og det rigtig blæser, er det noget, I tænker over? Nej, faktisk ikke. Faktisk ikke. Altså det er en selvfølgelig, det er noget, vi er vokset op med. Det er det der, som jeg fortalte dig på vej op, om vi skal have medvind eller modvind, så det er faktisk det eneste. I er så holde bolden langs jorden. Vi går selvfølgelig efter altid at have modvind i første halvleg, så desværre det er det overstået. Og så når der er en del vind, så koncentrerer vi os meget om, at vi skal holde bolden ved jorden hele tiden, så vi kan kontrollere spillet selvfølgelig. Høje bolden er så godt som ikke eksisterende denne træningsaften, simpelthen fordi, at blæsten gør det helt umuligt at kontrollere bolden. Betyder det så, at blæsten giver bedre fodboldspillere? Nej, man gør det ikke. Altså det er ikke nej. Altså, vi har jo altid spillet fodbold langs jorden. Altså, sådan er det, det ligger til jer selv. Alle gerne vil spille fodbold. Så nej, det tror jeg ikke, vi gør. Overhovedet ikke. Mange vil måske mene, at vinden er en belastende modspiller. Men i Hirtshals brokker man sig ikke. Nej, det tror jeg modstanderen lige heller vil. Vi gør ikke det. Altså, det bruger vi aldrig som undskyldning. Tværtimod. Vi er jo vant til det.